Meget af den indsats, Røde Kors gør i de her landsbyer, er hvad vi kalder katastrofeforebyggelse. Men det vi forebygger er i virkeligheden, at afgrøderne bliver ødelagte af oversvømmelser og jordskred. Og det er helt afgørende for folks levestandard, at de kan producere mad. I de her områder, vi har besøgt i Nordkorea, er der en kronisk mangel på fødevarer. Vi ser det på den måde, at folk dyrker hver eneste kvadratmillimeter, der er til rådighed. De dyrker det kollektivt på alle de flade områder, og omkring deres huse, 40 kvadratmeter, har man lov til at dyrke selv. Dyrker man det privat eller lidt ulovligt på alle skråninger. Alt hvad der er over 15 grader i skråning, er i princippet skov. Men vi ser, at de skråninger bliver fældet og bliver dyrket, fordi man på den måde kan producere en lille smule ekstra fødevarer. Det er risikabelt, fordi regnen skyller det ofte væk, men det er den eneste mulighed, man nogle gange har for at skaffe sig fødevarer. Vi er her på et tidspunkt, hvor der er langt til den næste høst, og man allerede har brugt det mest af den sidste høst op. Så man ser også overalt folk samle grene, samle blade og lave suppe på det. Man overlever så godt man overhovedet kan, men der er et desperat behov også for fødevarebistand til rigtig mange mennesker i det her land.